Ja, hele Bob. Skal du ikke have noget bedre? Åh, oh. Oh, lad os skift. Ja. Jeg er medic. Modtaget. Bare lige på det. Jeg rocketeer. Ja. Så jeg kan tage den der fucking heli, når den kommer. Ja, det der, det er nemlig... Det er jo en LRV. Yep. Jeg kan komme ind som heli, Bob. Er den der? Ikke. Ah, nej. Nå, no. Fuck. Ikke nu. Okay, nu er jeg spawn. Åh, oh, der kommer deres heli. Se om jeg kan nakke. Ja. Yes! Nice! Du ramte den. Men yep. Der skete ikke særlig meget, synes jeg. Ja, men jeg ramte den. Fuck. Prøv at vente. Alt.